Hvad så, det sætter du nødt til? Thank you very much, my friend. Det er en nærmest video, jeg har gjort på.
på med af dig. Åh, ja, nu tror jeg, jeg... Er det godt nok? Kan lykken bare vinde lige hurtigt? Ja. Og er det også lidt, du? Ja. Det er ikke 20 minutter siden, jeg skiftede kroge på den bobler. Nej. Waiting.